Mhm. Ja. Vänta. Ja, vi väntar på att steka. Det är det vi gör. Steka. Spisa. Åh, gott. Ska du ha smör på ditt? Färdig smör. Vill ha syltetøy? Ja. Du vill inte ha smör på pannekaken. Du syltetøy. Ja. Jeg syltetøy. Og drikke. Hva vil du ha drikke da? Skal vi koke te, eller? Jeg... Hva er dette? Jeg... Er det sådan, det var? Altså en lille størrelse flæskesteg, en lille størrelse. Der. Så en lille størrelse. En lille størrelse. Er det en, du har mærket før, eller hvad? Ja. Ja. I Bilka? Ja. Ja, okay. Ja. Okay. Sådan en skov og til sæt. En skovl til sådan noget sand? Ja. Hvad skal du bruge den til? Det er til stranden. Til stranden, altså til sommer? Ja. Ved du hvad? Jeg tror, du skal sådan en stor taske med til stranden her til sommer. Fordi der er så mange ting, at du skal have med. Ja. Ja. Skovl og frisbee og badering og badebold. Ja. Ja, der er så mange ting, som du skal have med. Ja. Ja. Det er stor taske. Ja, det tror jeg vil være en god idé. En god idé. En god idé, ja. Du kan finde en taske. Ja, kan du finde derhjemme. Har du den hjemme i lejligheden? Nej. Nej. Hvor er den så henne? Nej, du kan købe en taske. Stå. Nej, ikke i dag. Ikke i dag. Jeg tror, du har en derhjemme. Herhjemme. Måske nede i kælderen, jeg ved det ikke. Men jeg kan finde en taske. Ja, men jeg tror, du har en derhjemme. Hjemme. Ja, Tror du har en stor taske? Det tror jeg. Det er sådan en flet-taske. En flettaske? Ja. Ja, det ved jeg godt, det har du snakket om. Ja. Ja. Vi må vente og se. Og for jeg har tasker hjemme. Ja, det tror jeg. Det tror jeg har. Man skal besøge firma med en taske. Altså, så må vi prøve at se, hvad jeg kan lige finde. Ja. Ja. Ja.